Yes, god aften. Så fik jeg tømt hukommelseskort. Men jeg fik så lavet en lille video på den her pakke 2. Jeg kan ikke huske, hvordan man slukker, men det gør man altså på siden. Gør man... her på siden er der sådan en knap her. Man tænder... Eller ikke engang, man tænder på den der sort knap. Og optager på den røde selvfølgelig. Men på det kamera, jeg optager mig ud, der slukker man med den der connect to computer. Og så slukker man bare ved hold på siden her. Men der er noget galt med videohovedet, der sådan står og ryster. Den bliver skæv, og det gjorde den også sidst. Jeg vil lige proppe den ned. Det er bedre kamera, det her. Så jeg tror, der er kommet vand. Jeg var ude at filme. Jeg er ude at filme i snevejr og sådan noget, ikke sidst på år i år eller sådan noget. Jeg tror også, at den væltede mange gange og sådan noget. Der er sådan et mini-tripod, man skal putte på, så den ikke vælter. Det har jeg den der besværlige at skulle på. Så med det her. Jeg tænkte på at lige lave sådan sidste. John venter på bedre tider video og sådan noget, fordi det er den 15. Med briller og kamera. Så, men altså sådan er det. Jeg skal lige have noget drik. Nej, ja, det er lidt irriterende at optage med det her kamera her, fordi linsen kører op og ned og højre og venstre og sådan noget. Men altså, hele mit liv har været sådan her. Hele mit liv har været sådan defekt med ting, der ikke har virket, gamle ting og aldrig været penge nok og sådan. Der har været noget rod og kaos hele mit liv. Lige siden jeg var teenager. Kontanthjælp og afbrudte uddannelser. Et hav af afbrudte uddannelser. Jeg har været på kontanthjælp 10 gange og sådan. Har mistet uddannelser 10 gange og sådan, fordi jeg ikke kan finde ud af at lave SU. Passe et studie og sådan noget. Fordi helt og altid manglede penge og sådan. Både på kollegeværelse og sådan noget med liv, og det var lidt nemmere dengang. Man var starten af 20'erne og sådan. Fordi der var man stadig god. Nej, det passer faktisk ikke. Det var faktisk svært. Det var rigtig svært at være alene. Da jeg var imellem 25 og 30 år. Så efter jeg havde boet sammen med en kæreste i 2 år, jo. Så var jeg til fra jeg var 21, næsten 21-22 år til 24-25 år, jo. Boede jeg sammen med en pige der. Så det var svært lige pludselig at skulle leve alene. Fra at være 25 til 30 år, det var nogle svære år. Sidde alene i sådan en etværelseslejlighed på kontanthjælp og sådan noget. Så er det faktisk det nemmere nu, fordi jeg er blevet rigtig voksen, og jeg er vant til at leve. Jeg er vant til at leve alene nu. Jeg er vant til at leve accepteret. Jeg er vant til at have et liv, som ikke fungerer på mange områder. Sådan. Så jeg tænker, i stedet for at jeg sidder hele tiden og prøver at tænke på, hvad jeg ikke har, og hvad jeg ikke kan. Og sådan. Jeg driller kameraet, så lader det liv hele tiden. Nu skal jeg holde kameraet sådan helt akavet. Jamen, det er så ret, fordi jeg har et glas i hånden. Jeg kan ikke ret kameraet her. Og hvad kan jeg nu? Jeg kan lige putte glasset ind under mine arme, sådan her. Så, men altså, der er ingen grund til... Der er ikke nogen grund til, at jeg lader mig irritere over, for jeg kan ikke gøre noget ved det. Lad os nu komme ud. Jeg er mere tørstig. Jeg er tørstig hele tiden. Nej, sådan har det været de sidste 40 år. Det har været sådan her hele tiden. Hver eneste morgen, hver eneste dag. I 40 år har der været rod med et eller andet. Med penge og et eller andet, der har været galt hele tiden. Så nu filmer man ind i væggen, så vi kan også lave cola og flytte cola derhen. Det vil jeg nu ikke, fordi jeg står ikke der. Så
Jeg skal bare have noget drink. Så det er sidste chance nu, fordi jeg er 60 år. Nej, det er sidste chance nu for at rydde op i mit liv og økonomi og sådan noget, fordi jeg er snart 60. Sådan nogen som mig der har røget og drukket 30 år, eller så bliver altså ikke langt over 80 år gammel. Sådan. Det er kun sådan nogle gamle, rige akademikere, som har haft masser af penge hele deres liv og passer godt på sig selv. Og været til lægen 100 gange og tandlægen 100 gange. Og spise sund mad og lækker sund mad og grøntsager hele deres liv. Snor bliver 88. Så hvis jeg skal opleve nogle år. Hvis jeg skal have nogle år, hvor det ikke er sådan her, jamen, så bliver man nødt til at starte på at gøre det nu. I hvert fald få den der kasker lidt nede på 0. Altså selvom den gæld kommer ned på 0, jamen, så mangler jeg sikkert stadig penge. Jo, så har jeg så penge til mad og sådan noget, men det er da et godt udgangspunkt. Det kunne være et godt udgangspunkt, at jeg har penge til mine regninger med hver måned. Plus, og så kunne jeg så begynde at spare et beløb op, men jeg har ikke tid til at spare 500 kroner op hver måned. Så. Fordi der er mange, hvis jeg skal nå at rejse og købe ting og sådan noget, så nærmest til at spare 5.000 op hver måned. Så. Så jeg tror, at bedre dag at flytte til sådan en super billig etværelses. Så må jeg bo der 10 år indtil jeg mister min førtidspension, når jeg er 68. Så går jeg jo på et eller andet folkepension til 12.000 om måneden og sådan noget. Nej, det er bedre, at jeg bor så mine sidste 10 år på førtidspension. Jeg bor mega billigt til få tusind om måneden, så kan jeg så bruge mine penge til at spare op i stedet for at bruge til en husleje 9.000 om måneden og sådan noget. Altså, det kan blive mange penge, hvis man sparer 5.000 kroner op om måneden og sådan noget. Det er altså 60.000 om året eller sådan noget. Så hvis man sparer 5.000 op om måneden, så kan jeg så hurtigt bruge til en computer til 6.000 på weekenden. Så kan jeg så også bruge til en knaller til 12.000. Det kan jeg så spare op i løbet af 3 måneder. Så. Og et kørekort til 15.000 kan jeg jo nærmest spare op på 3 måneder. Og en gummibåd til 5.000, jamen det er sådan en, som jeg bare køber så. Og pointsmotorer til 10.000, der også kan jeg få på 2 måneder. Så. Så, men altså, min plan er at komme til at have omkring 6.000. Jeg har et eller andet rådighedsbeløb omkring 6.000. Altså allerede når jeg har 5-6.000, så vil jeg begynde at spare 3.000 op om måneden. Men det er ikke sådan en langtidsopsparing. Det er til at købe de ting, jeg mangler. Jeg skal jo have computer, briller, møbler og sådan noget. Og så skal der skal være sådan et minimumsbeløb, for eksempel 20.000 på min bankkonto, hvor regningen bliver trukket, så der altid er til en måneds regning, og skal være 10.000 på min husholdningskonto. Hvis jeg nu lige pludselig jeg tager med nogen et eller andet sted hen, hvis jeg møder nogle damer i byen, og inviterer mig med til Jylland eller et eller andet, jamen så har jeg altid 10.000 på min bankkonto altid, så også penge til benzin og sådan. Nej, hvis jeg er byen i København og møder nogen, der inviterer mig med til fest i Ringsted eller et mærkeligt sted, jeg er fuld og jeg tager med, jamen så har jeg penge til at overnatte på hotellet og to nætter og sådan noget. Det kan koste 2.000 kroner overnat på sådan et hotel. Ja. Det koster nok over 1.000 kroner. Så.
Men ellers er jeg jo på førtidspension, så jeg har altid mange penge. Men jeg kan i hvert fald et godt udgangspunkt, da jeg ikke har noget gæld. Hvorfor det er gæld, når jeg er væk? Så jeg kan begynde at komme i byen, og komme til at bruge resten. Jeg skal bruge resten af næste år på det. Men den der shopkredit skulle så gerne være væk til december eller november næste år. Så jeg har sat ned fra 18 til 13 måneder nu. Skulle det egentlig bare stå på 12 måneder, skal stå på 12 måneder. December og så. Så når vi er til februar, så skal den bare februar skal den stå på 10 måneder. Så nu vil jeg sænke